Hey, Niklas Jørgensen, kom! Hej Niklas, vi vil gerne stille dig nogle spørgsmål. Ja. For eksempel, hvad for et løb du helst til? Det er nok det, der hedder Brazilian Cup. Selvfølgelig Brasilien. Det foregår nede i Rio de Janeiro. Og ja, det er nok det, jeg helst vil. Den er nok en af de største. Det er godt mål. Hvad er dit mål i livet med at stå på løbehjul? Det er nok, at jeg vil gerne blive en af de bedste. Og altså, jeg ved ikke. Jeg synes selv, jeg er rimelig god, så mit mål er nok, jeg stopper nok efter Brasilien Cup, men ja. Vi vil meget gerne stille dig nogle spørgsmål. Det gør jeg bare. Hvad er Niklas' mål med at stå på løbehjul? Niklas' mål det er jo at blive så god, som så han kommer med til raceløbet i Brasilien, ikke? Ja. Og forhåbentlig vinde det. Tror du, han vinder? Selvfølgelig. Så jeg er hans træner, ikke? Kartoffel, ikke? Så han har god chance for at vinde, vil jeg sige. Hvad vil han opnå ved at stå på løbehjul? Han opnår det med at vinde, og der får man jo cash, ikke? Så I sikkert også ved. Og så måske give nogen til sin træner, som har gjort den så god. Tak. Det var godt. Yes. I've made up my mind. Don't need to think it over. If I'm wrong, I am right. Don't need to look no further. This ain't life. Jeg ved. Du skal ikke grine, træner. Jeg gider ikke. Undskyld. Du var lidt ligesom din far. Men det er ikke noget gener. Min far vandt ikke. Nej, han vandt ikke, men... Det gør du. Jeg ved det ikke. Jo, jeg vandt. Jeg har trænet op. Fordi jeg trænede hos ham, ikke? Jamen, du kan godt. Du vinder, og det er i morgen, og... Jeg skal huske af. Jeg tror på ham. Nej, det er faktisk i morgen. Er det ikke i morgen? Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald snart. Ja. Så skal vi lige... Jeg tager til kontoret. Jeg vil finde ud af det, ikke? Jo. Men du kan godt. Ses. Træn videre. Nu har jeg løbehjulet.
Niklas. Ja, der har bedst kontrol over de løbehjul. Goddag. Søren, du skal... Ja, jeg gider ikke at sige noget til dig. Du er lidt klar. Skidt er godt råd, ikke? Det var gå hen sådan her. Ja. Jeg prøver det lige igen. Ja, jeg ved godt, du kan ikke, Niklas. Træner, vil du se? Ja, tak. Niklas, du skal måske se Søren. Nu, Søren. Kom, nu. Okay, hvad er mig? Nu, mig. Lidt. Træner. Det er godt, Niklas. Prøv, hvis der var en trækkonkurrence, ikke? Jeg vil jo mig til skuleløbet i Hold nu kæft. kvalifikationen. Vi så et træk. Jeg skal snakke færdigt. Godt. Søren, gå ud i billedet, mand. Stop, mand. Du er også min træner. Nej. Jeg skal ikke gå i den her klub, men... Nå, vi ses. Tak for i dag. Tak for det. Hej så. Hej. Hvordan synes du løbet gik? Det var lidt uheldigt, at jeg kom på en anden. Hun skubbede mig som sagt ud af banen. Det er lidt den der rundt. Jeg kan Synes du, han skulle blive diskvalificeret? Ja, på en måde og på en måde ikke, fordi jeg tror godt, man må skubbe lidt til hinanden, men ikke så meget, som han gør. Jeg kunne have vundet, jeg var klart foran. Ja. Det var synd, det der anden plads. Ja. Tak for interview. Det var så lidt. Hej Niklas. Hvad synes du løbet gik? Altså, det spørgsmål, det runder meget, altså, fordi jeg synes, det gik meget godt. Altså, der er nogen, der siger snød, men nu er jeg verdensmester, nu er det fortid og fortid. Hvad med dig, manager? Hvordan synes du, han kørte? Altså, han kørte helt... Altså, top af kartofler. Ja. Ikke grintræner. Træner. Godt nok. Jo, du ved, jeg kan ikke Så er vi lide to, det. jeg forstår det, ja. Men jeg er også træner, ikke? Jeg skal sige, at det er bare noget. Jeg har aldrig for mig, fordi jeg er simpelthen så god træner. Men jeg synes, det er ekstremt flot, og jeg havde på en måde set det. Ja. Det lyder meget godt. Ja. Og så er det videre til de allerstørste. Ja, jeg er ikke til løb af Brasilien. Det er rigtig racerløb. Allerstørste. Det her, det var kvartfinal. Ved du hvad? Det skal altså få slut, ikke? Tillykke med førstepladsen. Tak for Tak. interview. Tror du, du kommer til at vinde senere? Ja, altså, jeg ved ikke. Han er meget god, ham der Søren, men... Ja, jeg ved det ikke. Altså, fordi at jeg har trænet rimelig mange år. 13 år, og det er altså... det er hårdt med den træner, han er ret streng. Tror du, du kommer til at lave nogle fejl? 1 eller 2, det skader ikke. Altså, alle laver fejl, men jeg ved ikke, om jeg kan lave en fejl det her. Tre, 2, 1, kør!
Hej Jonas. Hej. Hvordan synes du selv, det gik? Jeg synes virkelig, det gik dårligt. Det er også kun fordi, der er en eller anden, der har vandet banen sindssygt dårligt. Og det var virkelig ikke godt. Men jeg tror altså, ham Niklas der, ikke? Han havde bestukket dommeren. Og ham, der vandede banen også, mand. Og så var man og så kommer jeg, mand. Det er altså virkelig ikke. Det er unfair. Og Niklas, næste gang, så kan jeg godt sige dig. Så er du færdig! Hej Søren. Nej. Hvordan synes du så, det gik? Altså, det var ikke så godt, at jeg kom på en anden. Det var lidt fordi, der var ret meget vand på banen. Jeg er ikke normalt til vand, og helvede. Kan jeg ikke beskrive det. Synes du, det var fair? På en måde ikke. Altså, vi er jo klub sammen. Vi snakker meget sammen, og ja, på den måde, så vil jeg gerne sige, at tillykke, Niklas. Tillykke. Tak. Det var så lidt. Hej Niklas. Hej. Hvordan synes du selv, det gik? Jeg synes, det gik meget godt. Altså, jeg vandt, så det vil jeg sige. Altså, det er meget godt, at der var 2 danskere, der kom på en anden plads. Så han der, Jonas, han er også bare dum. Og en lille svensk. Hvad synes du om styrtet? Styrtet for Jonas. Ja. Det var lidt væmmeligt, men jeg ved det ikke. Altså, det har han fortjent. Jeg vandt. Jeg tror du vandt. Jeg ved det ikke, at der er nogen, der snakker om penge. Men pokal er også fint. Det er helt rigtigt. Du har vundet 100 kroner. Tak. Security! Hej, og hvad vil du opnå med dit liv? Stop. Vi er meget. Hej Niklas. Hvorfor skulle vi have det? Ja, det er fordi, jeg synes også... Ja.